Godkendelse af pesticider, afrunding. Jeg håber, jeg med den her lille serie af videoer omkring godkendelsen af pesticider har været med til at skabe lidt klarhed over, hvilke omfattende undersøgelser, der ligger om bagved, når et pesticid bliver godkendt. Og jeg håber også, de kan være med til at skabe lidt tryghed. Faktisk plejer vi som tommelfingerregel at sige, at det koster i omegnen af 1,5 milliard at udvikle og få godkendt et nyt aktivt stof. Vi er helt med på, at samfundet stiller store krav og med rette til godkendelsen af pesticider. Til gengæld så har vi også en forventning om, at når samfundet skal vurdere dokumentationen, at man så gør det med samme høje videnskabelige standard, som den måde dokumentationen er frembragt på.